selve ideen om, at vi skal have nogle højtaler til København. Altså, der skal stå nogle højtaler på en plads, ikke? Det er jo en nem, eller en simpel tankegang. Men jeg lå rigtig på vej. Jeg var vågen i lang tid. Jeg lå sådan der, var klar til at se, om der... Du lå og lytte til lydene? Ja. Der er mange lyde her. Ja, det er der. Der er i hvert fald nu. Gennem vores kontakter kommer vi jo forhåbentlig rimelig langt ind i musikkulturen, eller i hvert fald alt det, der er omkring musikkulturen. Det tror jeg bliver sjovt. Og glæder mig til at se de her sound systems. Det er stadig det sjovt for mig, at jeg stadig at se, hvordan Niklas og Benjamin reagerer på det, hvis jeg står. En ting er at have en god idé og synes, det er sjovt, og i virkeligheden være en del af en kultur, uden at kende den rigtigt. Det tror jeg bliver rigtigt. Det er altid. Det bliver sjovt at se. Ja. Hvad siger du? Kan ikke spise i solen? Hvad spiser du? This is the life, man. You are living. Yellow, otherwise known as Yellow Kid. Hey, we're coming to Jamaica and we want to do some recording, meet some sound systems, and we'd like your help. And yeah, I'm into it for Denmark, you know. Denmark, my family, Natasha Fafa, you know, Rub It Up Sunday, the whole works, Copenhagen. Yeah, we're here. Alt bas her, mellemtoner og diskant. Så det hele lavet træ, det hjemmebygget det hele, mand. Det er ikke noget mærke, det her. Ham, der bygger det, det er ham, der er mærket. Sådan er det. Det er ikke noget arkaj, det er ikke noget tandøje, det er ikke noget... Ingenting. Vi skal bare have fat i nogle flere, vi skal se nogle flere af de her. Det her, det er ikke engang særlig stort i forhold til dem, der er, tror jeg. I see famine coming soon. Some don't want to work, but they want to get paid. Need to plant more food out. You know what I say? Java nice, Selassie. Yo! Det var meget klassisk lydsystem. Det var sådan noget, jeg havde forestillet mig, man har set på billeder. Og også noget, jeg har set i den. Men det var lidt mere autentisk. Fordi man kunne se på det, at det var bygget her, og det var blevet brugt og sådan noget der. Det var noget af det, som der skulle ligesom bygge det, som der skulle være godt nok. Men vi mangler stadig nogle brækker endnu til at ligesom have det billede, som vi gerne vil have. Ikke? Og sådan noget.